Og så Sigmund. Husk nu, han laver det der svingkast. Rigtigt. Yes, rigtigt, rigtigt. Bevæg dig, bevæg dig. Og så nu. Super. Fint, fint. Nej, det er fint. Du skal bare bygge op. Kom. Nu, nu. Lad os få kommer nu. Det er godt. Jeg presser sig. Har bæltegrebet. Der skal den der. Det han laver. Så det er presset af, kom. Det er ikke farligt, det der. Kom. Det er ikke farligt, det bliver ikke farligt.